Ja, men Brian, jeg siger tak for, at du gad at snakke lidt med os. Og selvom vi er i Helsing, så er det faktisk Ramløse, vi skal snakke lidt om. Ja. Og det skyldes, du er formand for det tekniske udvalg, så du, kan man sige, også har, kan jeg forstå, kloakering og de her ting. Ja, det ligger jo i det udvalg, som jeg nu er formand for. Ja, fordi jeg har været Ramløse, og jeg har prøvet at sætte mig lidt ind i, der er jo stor ballade omkring separat kloakering. Og jeg har ligesom prøvet at forstå lidt om, hvad det egentlig er. Mm. Og jeg har prøvet at snakke med forsyningsselskabet, ja. Men de har ikke så meget at sige endnu, og kommunen henviser til forsyningsselskabet, så det er svært at få en kommentar. Mm. Så jeg snakker med borgerne, og så vil du selvfølgelig gerne snakke lidt om det også. Ja. Hvad er din holdning helt generelt til, at man gerne vil indføre separat kloakering i Ramløs? Ja, man kan sige, hvis vi tager baggrunden for det derude, så er det jo sådan, at der sker nogle overløb. Ja. Og de overløb, dem vil man ikke kunne overholde i fremtiden, altså frekvensen på dem er... Er det fordi klimaet, og det regner ja, mere? Ja, der kommer simpelthen mere nedbør, kan man sige. Både mere, men så kommer det også mere sådan koncentreret i store mængder, og så kan man sige, det kloaksystem, der er derude nu, jamen det kan vi ikke følge med, og så er der kun et sted at gøre det, og det er ved overløb. Og et overløb, hvad er det? Jamen, det er simpelthen et kloakdæksel, der for eksempel springer op, fordi nu kan der ikke være nu, der er så meget tryk på vandet. Ja. Så man simpelthen fundet nogle områder, hvor der er plads til, at der kan komme for meget vand. Ja, og man kan sige, Ramløse, så ved vi, hvor tingene løber hen, hvis der ikke kan være mere kloak. Så løber det i Arsø. Ja. Der er jo ikke ret lang vej til Arsø, kan man sige, fra de boligområder, der er derude. Så enten så... Jamen, man skal jo gøre et eller andet. Altså, så kloakkerne kan ikke rumme alt vandet? Nej. Og så kan jeg forstå, at borgerne... Og det er jo både kloakvand og regnvand, der bliver i indledning. Det er vigtigt, at understrege. Det skal vi lige huske. Det skal adskilles, ja. Kloakken og regnvandet. Ja. Og så kan jeg høre på borgerne, når jeg er ude og snakke med dem, at noget af det, de sådan i hvert fald hæfter sig ved, det er den udgift, der ligger for dem personligt. Mm. Og der siger de, at det kan blive dyrt at være borger og have en grund, hvor der er langt. Der skal kloakeres, fordi man skal selv betale fra det ene skæld til kloakken, er det ikke sådan? Jo, altså du skal betale for det, der er inde på din egen grund. Ja. Når du når ud til skæld og ude i vejen osv., så er det dig og mig og alle mulige andre borgere, der betaler til forsyningen, betaler. Det skal vi lige huske. Ja, men er det fair at pålægge med en udgift, de ikke har haft tidligere? Fordi de har jo ikke skulle have fat i gravemaskinerne før nu. Nej, men det er jo sådan lovgivningen er. Jo. Det er jo, så kan man altid mene, om det er fair eller ikke er fair. Altså principielt synes jeg jo ikke, måske det er helt fair, men det er jo en lovgivning, der kommer fra Christiansborg. Det er jo ikke en, vi sidder og opfinder på rådhuset, det skal vi jo også lige huske. Altså, vi skal jo som kommunalbestyrelse, skal vi jo agere efter de love, som er udstukket fra Christiansborg, og det er jo egentlig det, vi gør. Så kan man sige, så er der nogle... Jeg har bedt om at få undersøgt nogle ting, særligt i forhold til pensionister, fordi jeg ved, der er andre kommuner. Jeg husker, mener det er Rudersdal Kommune, som har brugt den lovgivning og siger, at der kan man lave en eller anden aftale i forhold til pensionister, siger, at der er noget afdragsordning osv. Det kan slippe lidt billigere. Ja, der er nogle ting. Nu kan jeg ikke, nu kender jeg ikke loven 100%, så jeg ikke har fået den fremlagt endnu, men jeg har blevet bedt om at få den med ind i sagen. Okay. Så det er jo vigtigt at sige. Okay, så lige for at forstå det rigtigt, fordi det er svært for nogen, der ikke har problemet inde hos sig, det her med, hvad er det egentlig opgaven går ud på. For at overholde lovgivningen, så er kommunen nødt til at dimensionere kloakkerne op, så de kan tåle de her regnmængder, der de... Ja, fordi vi får simpelthen ikke lov til at, eller forsyningsselskabet får ikke lov til at lave de x antal udløb om året mere. Den er skærpet, så man kan ikke bare lyde så meget vand ud i Rarsø og give leje farvandet deroppe. Nej. Nej. Så derfor er man nødt til at gøre et eller andet. Men hvorfor kan kommunen så ikke... Altså, hvorfor er det borgeren, der i sidste ende skal betale, når det er nogle ændringer, der kommer fra regeringen? Vi må ikke... Altså, forsyningen og kommunen må ikke gå ind og betale noget inde på en privat mands grund. Okay. Så det er egentlig sådan, det er. Så man kan sige, når man når ud til skæld og videre ud, så er det dig og mig og alle 41.000 borgere i Gribskov,
der betaler. Men det, der foregår inde på ens egen ejendom, det er jo en selv, der skal betale. Okay. Og så kan man sige, ja, det er jo super ærgerligt sad i den situation, vi står i dag med høje energipriser osv. osv. inflation. Og derfor mener jeg også, at vi skal diskutere og sige, jamen, hvor langt ud kan man lave den her plan? Altså jo længere, jo bedre, så at sige. Tænker du fremadrettet? Jamen altså, jeg tænker bare, hvis vi nu siger, at man i 2027, tror jeg det er, ikke? Inden der skal det være etableret. Det kunne jo godt være, at man kunne lave et eller andet aftale og sige, okay, kunne man lave det i 28 eller 29 og sige, okay, inden der, bum, det ved jeg ikke, om det er muligt, men siger bare, jo længere tid, jo nemmere er det jo også at få sparet nogle penge op. Det er klart. Eller kunne tage et lån, eller hvad, altså, hvad muligheder der nu er. Ja. Og som jeg nævnte før omkring det med pensionister, så er der nogle muligheder i lovgivningen for at kunne gøre nogle ting. Okay. Og det skal vi have kigget på. Ja, fordi når man så også hører på, kan man sige, borgerne og man kan sige, grundejerforeningerne er jo dem, der egentlig repræsenterer de forskellige derovre. Og noget af det, de siger, det er, at de mener ikke, at hele den her spildevandstillæg, som skal til for at få implementeret alt det her, at den ikke hviler på et godt nok undersøgt grundlag. De vil have flere undersøgelser, de vil være sikre på, at man ikke begår en fodfejl et sted. Hvad synes du om den holdning? Jo, men altså, jeg sagde jo på borgermødet derude, at der skal bruges den tid, der er nødvendig. Og jeg er sådan set ligeglad om det er en måned, to måneder, tre måneder, eller om det er et halvt år, der skal bruges på undersøgelser. Men så synes jeg egentlig, vi skal bruge et halvt år. Det er jo ikke sådan, at vi skal lukke sagen i morgen og sige, nu træffer vi bare en beslutning, og sådan bliver det. Men sagen er jo i høring. Sagen er i høring nu. Så ud og går jo. Sagen er i høring, men den har vi jo altså også forlænget, vil jeg bare sige. Vi har jo faktisk forlænget den af to gange. Okay, okay. Første gang forlængede vi den vist med, var det en 2-3 uger, på grund af jul og nytår osv. osv. Og vi sagde egentlig på sidste byrådsmøde, at vi forlænger den ind til udgangen af februar måned. Og skal der bruges en måned eller to mere, jamen så tager vi da bare den beslutning op og laver den om. Hvis grundejerforeningerne, som jo repræsenterer borgerne derude, hvis de mangler tid i forhold til at komme i dialog med Gribskov Forsyning, jamen så har jeg jo været ude at sige, og det har borgmesteren egentlig også, og det tror jeg også formanden for forsyningsselskabet har kan ikke ja til at sige, men så forlænger vi bare den frist med en måned eller to måneder. De har bedt om at få den forlænget, tror jeg, frem til august. Ja. Men er det for lang tid? Næh, altså, hvis der skal bruges frem til nogle undersøgelser på at kvalificere nogle ting. Men det skal jo nå at altså, man skal jo nå at lave hele arbejdet inden, tror jeg, den deadline, ikke også, der blev sat op. Jo, men jeg siger bare, at jeg er ikke den type, der så siger, nu træffer vi bare en beslutning. Altså, hvis der er nogen, der mener, at vi skal bruge 1, 2, 3 måneder mere, så er jeg indstillet på at sige, jamen, så vil jeg gerne anbefale det, både til udvalget, til økonomiudvalget og til byrådet. Okay. Når man prøver at spørge forsyningsselskab, og det vil jeg jo gerne, fordi at jeg synes i virkeligheden, det er lidt for kompliceret stof til, at jeg kan forstå det. Altså, det har noget med, at vejene der nedsiver, der er også vand, når det rammer vejene, og ryger det så ned i en fælles kloak. Ja. Altså. Og det virker bare som om, det er rod over i Ramløse. Ja, der er ikke nogen grunde, må godt aflede, og andre gør ikke. Jeg kan jo ikke tage fat i de enkelte sager her i byggesager. Jeg kender jo ikke alle byggesagerne, kan man sige. Men jeg hører i hvert fald udefra, så er der nogen, der siger, at vores vand, tagvand for eksempel, det nedsiver vi på egen grund. Det slipper vi ikke ind i fælles kloakken. Og andre gør, og det er jo hele... Det er jo helt det der. Så bliver det jo noget rod, kan man sige. Ja, altså, det virker lidt. Og derfor siger jeg også, at der er ting, vi skal have undersøgt. Ja. Og det er der, fordi vi har jo forlænget den to gange. Og hvis der er nogen, der siger, jamen, kunne vi få 2-3 måneder mere, jamen, så er jeg der indstillet på. Hvis forsyningen kommer og siger, ved du hvad, vi har brug for 2 måneder mere, eller 3 måneder. Så møder de ikke politisk modstand hos dig i hvert fald? Nej, det kommer de ikke til i hvert fald. Hvad med resten af udvalget? Har du en idé om, hvordan... Jamen, jeg tror, de fleste er egentlig indstillet på at give dem den frist. Det er jeg ret sikker på. Er det her et unikt problem for Ramløse, eller vil det næste... Vil det flytte sig over til Anis og andre områder, Bejby? Ja, jeg kender ikke de enkelte områder omkring Ramløse. Det har jeg hørt nogen
har haft snakket om før, og vi har jo også kunne se det, vi kan jo se det i de kvartalsrapporter, vi før har fået dem. Der kan vi jo sidde og følge de her overløb for de enkelte steder i kommunen, og vi har bare kunne se igennem lang tid, at der sker bare langt flere overløb i Ramløse kontra andre dele. Men selvfølgelig, det vil jo komme andre steder også på et eller andet tidspunkt. Ja. Og derfor... Vi ligger lavt i kommunen, når man ser på kundvalg. Ja. Og så kan man sige, derfor vil det måske også være klogt, at vi ikke bare har en anden plan over kloakering bare for... Har vi ikke det? Jo, det har vi, men den løber kun nogle få år ud i fremtiden. Ikke? Okay. Derfor mener jeg egentlig måske, man godt kunne sige, jamen, prøv at høre, i stedet for at sidde og lave en 5 år frem, skulle vi så ikke lave en, der måske gælder i 10, 12, 15 år for eksempel? Sådan, ja. Så man helt specifikt kan komme ned og kigge på de enkelte områder i Gribskov Kommune. Fordi man kan sige, den man har nu, jamen, der står jo ikke sådan noget særligt om Ramløse. Det kommer jo sådan lidt op af som en trold, kan man sige, for dem. Og det kan jeg så godt forstå, at de bliver chokeret over. Derfor vil det være klogt, man i fremtiden i hvert fald, og det vil jeg da henstille til, at sige, prøv at høre, vi bliver nødt til at have en plan, der gælder for de næste 10-12 år ude i fremtiden. Ja. Eller 15 år måske, hvad man nu bliver enige om. Ja. Sådan, så man helt specifikt kan sætte sig ned og sige, jamen næste gang, der er det her område, og næste gang igen er det her. Burde staten ikke smide nogle penge i det her? Jo. Det bliver så dyrt. Jo, det kan man sige. Men alle står og snakker klimasikring, og alle står og snakker miljø. Vi hører det jo gang på gang. Det hele koster. Inde på Folketingets talerstol. Men regningen, den siver bare ud i kommunerne og ud til den enkelte borger. Der følger jo ikke nogen penge med i det her. Det er jo ikke det, jeg hører i hvert fald. Nej. Og det kan man sige, det er jo bare endnu en opgave, så man kan sige, jamen, så står kommunen for det. Og hvem er kommunen? Jamen, det er jo borgerne, det er jo dig og mig, og alle de andre 41.000 her i Gribskov Kommune. Men vi kan i hvert fald lyde det til kategorisk afvise det håb, som der måske er enkelte Ramløse grundejere, der håber, at de slet ikke får en regning. Altså, de kommer til at skulle afsive på egen grund, hvis ikke den allerede er. Ja, altså nu går man jo, nu er forsyningen jo i gang med at snakke med nogle grundejerforeninger og nogle enkelte grundejere, hvis man ikke lige er i en forening. Og så kan man sige, hvad er det, man skal, man er nødt til at undersøge, fordi der er jo rigtig mange, der spørger os, kan vi nedsive på egen grund? Ja. Og det er jo klart, jamen ligger der nu i et område, hvor man siger, jamen inden for det her område, så skal alle kunne nedsive, jamen så er det jo en mulighed selvfølgelig. Ja. Men det kan jo også være, at man siger, okay, det her det ligger simpelthen så lavt, så det er umuligt, det kan ikke lade sig gøre. Og hvis man ikke har fået undersøgt det inden for tidsfristen, inden udgangen af februar, så er det, jeg siger, men hvad, om vi så skal bruge ind til august på det her, jamen, så er jeg egentlig indstillet på at sige, jamen, så skal vi give den fristforlængelse til august. Okay. Altså, der skal bruges den tid, som virkelig er nødvendig på det her. Det lyder da i hvert fald til, at de sidste ord ikke er sagt i hele denne her sagsforløb. Det næste skridt, hvad er det sådan rent politisk? For I sidder jo også med sagen politisk og har kigget på den i lang tid efterhånden. Mm. Jamen, altså, man kan sige, det der egentlig ligger, det er jo... Det, lige nu er det jo en høringsperiode. Ja. Det er høring. Og den har vi jo forlænget frem til udgangen af februar. Og der kan man komme med indsigelser? Der kan man komme med indsigelser, ja. Og når høringen på et eller andet tidspunkt er slut, om det er slut i udgangen af februar, eller den første er slut til august, eller hvornår vi nu, hvis der skal give en fristforlængelse, jamen så bliver alle høringssvarene samlet. Og det skal vi jo sidde og kigge på, og sige, hvad mulighed er der. Det kan også være, at vi ikke kan være, fordi det tror jeg, vi kommer til, at have nogle fællesmøder med forsyningsselskabet, tror jeg, fysisk. Ja, fordi det er jo et selskab i sig selv, selvom det er kommunalt ejet. Ja, altså selvom, lige præcis, det skal man også... direktør og bestyrelse. Lige præcis, ja. Det skal vi også lige huske. Og så tror jeg, vi skal i dialog med dem, og så må vi se, hvad kan der egentlig lade sig gøre? Kan man skrue på nogle ting? Kan man gøre et eller andet? Ja, for måske at gøre overgangen lidt. Ja, altså, og derfor siger jeg også, kunne man forlænge det med et år eller to? Jeg ved ikke, hvad der er muligt, men det skal jo undersøges. Du har jo et bagland. Du er Dansk Folkeparti. I har jo stadigvæk noget repræsentation på borgen, selvom jeg ved, den er blevet mindre. Kan I gøre noget? Har du tænkt at komme med? Ja, altså, man kan sige, en af dem, som nu sidder i folketingsgruppen, Nick Zimmermann fra Randers, har jo siddet i byrådet derovre og også været formand for det tekniske område.
Okay, ja. Så man kan sige, at han har i hvert fald også nogle ting inde på livet, kvæs sin formandspost. Lidt erfaring. Så, ja. Lidt erfaring og kender lidt til det her, og han er jo også vores miljøoverfører. Og vores holdning generelt, og det er den jo, det er jo ikke sådan, så den er blevet ændret, men det er jo, at det skal ikke være dyrere at være dansker. Og derfor synes jeg også, det er super ærgerligt, at der ikke følger nogle penge med til sådan et projekt her, fordi det er jo ikke det eneste sted i Danmark. Der er jo rigtig mange steder, hvor man enten er i gang, eller skal i gang inden for få år. Ja, ja. En ting, de jo ikke peger på i Ramløse grundejerforeninger, det er, at noget af behovet, siger de, skyldes, at man vil udvide i øst. Der er store byplaner om at opføre omkring 200 familiehuse, hvis jeg forstår det rigtigt. Mm. Er det så fair, at resten af Ramløse skal til at betale, fordi at der kommer mere udledning eller afsivning, nedsivning, på grund af 200 nye boliger? Jamen altså, hvis vi tager det ud i dag, ud i Ramløse, så sker der overløb. Altså, der er ikke bygget nogen boliger ud af de 200, der er ikke bygget nogen endnu. Okay. Og overløbene sker jo, og det er jo sket jo også for et år siden, og to år siden, og tre år, og fire år, og så videre, og så videre. Så det er et problem, der bare ikke er blevet fikset i et godt stykke tid? Ja, det kan man sige, ja. Så det har jo ikke noget at gøre med, om, altså uagtet om der kommer 200 nye boliger, eller der ikke gør, så kommer der også overløb i år. De kommer også til sommer, så kommer der også overløb. Okay, så det vil ikke, altså man stopper det projekt, vil ikke gøre, at man ikke skulle gennem det her forløb? Nej. Nej, det kommer uanset hvad. Altså, om vi stopper det eller går videre med det, så er vi nødt til at gøre noget ved de overløb, der allerede er i dag. Okay. Ja. Jamen, jeg glæder mig til at følge processen. Den er lidt spændende, ikke? Altså, det der med, jamen, hvad ender den ud i? Og så siger jeg tak, for at du gad at snakke med os. Velbekomme. Tak skal du have.